færdig kørt. Ja, ja. Det er sgu da rimelig ambitiøst, der er udstillingen hjemme 4 timer inden åbningstid. Nå, det synes du. Ja, de har ikke kunne få den frem før jo. Der var spærret af nede af den tyske autobahn. Vi har ryddet ind på Stortorvet. Vi skal bare have den derind. Se lige om alle tingene er der. Det ser meget, meget fint ud. Jeg sender en truk over lige om et øjeblik. Kan I prøve lige at hænge på? Hvad så? Vent lige lidt. Jeg tror, der er nogen, der har skudt et rensdyr. Er containeren brudt op? Nej, det vil bare brænde sammen eller sådan noget. Det ser lidt voldsomt ud. Oh, shit. Det må sgu ikke mangle. Den skal på nu her. Kan du lave et nyt rensdyr på 4 timer? Ja, hvad tror du selv? Men jeg har da fået en idé. Vent lige lidt. Hvem fanden springer også et rensdyr i luften? I er da også rimelig godt sikret derude. Ja, kunne komme vi. Det var godt, du ringede, fordi... Så godt kender vi jo heller ikke hinanden. Fedt nok. Hej. Drenge, så er det nu. Vi sætter lige de her kasser op i rummet. Og så tager vi ud i storcenteret. Har vi en rigtig opgave, eller hvad? Ja. Fedt. Ja, altså, vi må ikke rigtig tage noget for det. Ikke den her gang. Men det er måske den bedste demo, vi nogensinde får. 3 fantastiske robotbyggere genskaber rensdyrene i storcenteret. Var der ikke kun et, der manglede? Jo, men kan du ikke se det for dig? Hvem var det, der ringede? Det var en, jeg kender fra byen af. Vi har egentlig ikke snakket ret meget sammen. Men så... Kan du ikke se, at der ikke var nogen måde, de kunne have løst det på ellers? Jo. Ja, så skulle de have fat i en plaststøber. Og en elektriker. Og en dekoratør. Eller en stylist. Og de skulle så alle sammen nå at dukke op samtidig. I løbet af 5 minutter, det var aldrig gået. Præcis. Jeg sagde jo, der ville komme til at ske sådan noget her. Og det er også derfor, hun ringede. Vi begynder bare at rykke den ind nu. Det kan I sagtens gøre. Vi klarer resten. Er det her, du gemmer dig? Ja. Hvis ikke det vejer en hel masse, og hvis ikke det skal et eller andet sted hen, så har jeg ikke noget med det at gøre. Resten, det tager jeg mig af. Jamen, det kan vi godt nå. Vi skal bruge noget gips. Og nogle bjæller. Og noget stof. Glædelig jul.